Linse har som altid gang i mange planer, og i dag har hun fået en lidt speciel idé, som kræver hjælp fra vennen Niels. Det hele det startede med, at moster Neller havde sådan noget, han pakkede fødselsdagsgaver ind i. Og det var sådan noget glimmer, og jeg tænkte, nej, hvor er det flot, det papir. Hvor købte det hen? Jeg købte det i Tieren. Ej, stik lige ned og hent 10 ruller til mig, fordi det skal op på min væg. Det skal jeg bare have op på min væg. Det vælger jeg have. Og mit bollespejl står i øjeblikket dernede ved mit spisebord. Jeg er sådan en pige, der er nødt til at have et bollespejl. Det er meget vigtigt, og det er fordi, jeg ser dejlig ud, når jeg boller. Men jeg kan ikke bolle på spisebordet, det kunne man godt, men det bliver 13 i længden. Så derfor tager jeg mit bollespejl herhen. Nu boller jeg ikke så meget i øjeblikket, faktisk overhovedet ikke. Jeg holder meget, meget lang ferie. Men mit bollespejl er vigtigt, fordi ellers kommer jeg jo aldrig i gang. Så mit bollespejl skal op, og så skal jeg lige tage lidt sol, træne lidt røv, så går jeg i gang med bolding igen. Og Neller kommer selvfølgelig og hjælper mig, ikke? Fordi så kan han gøre det der besværligt op med armen og sådan noget. Altså når det kommer til at bære tunge ting, så er det moster Neller, der er manden. Men stort set i alle andre retninger, der er han tøsen, og jeg er manden.